Det vi skal prøve her, det er lige at indprogrammere sådan en røgdetektor, som man kan se her. Det her er en 868 detektor, men det er sådan set samme princip på 433'eren. Man skal lige twiste den en gang her for at løsne den, og så kommer man ind til bagdelen af den, hvor man kan se, hvor batterierne skal i, og man kan se det vigtige kode her, som identificerer detektoren, som er 9 cifre. Den kode skal vi bruge for at indkode den, og så skal vi selvfølgelig også fortælle alarmen, at det er en branddetektor, altså ud fra, hvordan den reagerer. Den skal ikke gerne kunne være stille, hvis nu alarmen er frakoblet og huset brænder. Så vi skal ind i menuen, og der er stjernen inde. Indtast kode. Taster 0, 1, 2, 3, 4, 5, som er standardteknikkoden, og firkant. Indtast kode 2, tast kode. Og så skal man ind på 5'eren. Tast trådløs enheder. Firkant, for at indprogrammere selve detektoren. Indstil fjernbetjening 2, taste 2, taste detektoren. 2, taste detektoren, tryk firkant. 1, detektorkodning 2, taste detektorkode 3, slet detektor, tryk tilbage 2, taste detektorkode, taste detektornummer, taste bekræft. Sådan der, 2, firkant, så går jeg ind på, at vi er zone nummer 10. Taste detektorkode, taste bekræft. Og så skal vi så kigge her på nummeret her. Der står så 3 gange 0... 025 og 060. Det står her hele tiden, hvor mange cifre man er tilbage. Det var det. Tryk firkant. Opsætning gemt. Tast detektornummer. Så går jeg ud. 1. Detektorkodning. 2. Tast detektorkodning. Så går ud igen. 1. Indstil fjernbetjening. 2. Tast. Og så går jeg over på 6'eren. 3. Tast trådløs kontakt. 4. Tilføj trådløs sirene. Og jeg er lige ud igen. Tast kode. 2. Tast kontakt. Sådan der. 6. Tast zone. Skud ud af hovedmenuen og indtager zone. Det er 6. 1. Vælg zonefunktion. Og så 1. Ændre, og så går vi så ind på 10'eren, trykker firkant, zone type 0, frakoblet zone 1, og så går vi ind på 6, brandalarmzone. Man kan altid trykke videre, 1, indgangszone. Hvis man er i tvivl om, hvad hun siger. Hun snakker en masse. Men gå ind på 6'eren, 6, brandalarmzone. Det er den, der vil være aktiv, mens alarm også er frakoblet. Tryk firkant, opsætning gemt, tast zone, og så går man bare ud. Sådan var det. Så hvis nu vi går det igennem hurtigt igen, lige for at I kan være med. Jeg går ind i teknikermenuen, holder stjernen inde. Indtast kode. Trykker min teknikerkode. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Firkant. 1, tast jeg går ind kode. På 5. Firkant. 1, indstil trykker 2. Tast detektor. 1, detektorkodning. 2, tast detektorkode. 2, trykker på 2. Tast detektorkode. Tast detektornummer. Tast jeg går ind på min zone. For bekræfte. Tast tilbage. Tast for at forlade. Nu er 10'eren, jeg har valgt, bare for sjov. Tast detektorkode. Og så er det så, vi indtaster de her numre. 1, 2, 3, 0, 2, 5, 0, 6, 0. Vi kan se, det passer med 9 cifre. Tak for det. Vi går ud. 3 gange på den der. Og på 6'eren. Trykker 1. Firkant. Vælger vores zone. Firkant. Og så der vælger zone type 6. Tak. Og så går vi ud af menuen. Man kan selvfølgelig vælge at indtaste en masse detektorer, mens man er i gang. Nu har vi bare valgt 1. Programmere selve detektoren med nummeret. 2. Vælge, hvad den skal gøre i tilfælde af alarm. Det var det.